En ny dimension inden for rentabilitet. Nyudviklede BlueTech-motorer, der sætter standarden. Kør forrest med Euro 5, EEV og Euro 6. Den nye Actros imponerer med et lavere forbrug end sin forgænger, samt særligt lave emissioner af skadelige stoffer. Den nyudviklede 6-cylindrede rækkemotor med Common Rail højtryksindsprøjtning X-Pulse sprøjter brændstoffet ind i cylinderen med en kraft på op til 2.500 bar. Op til 6% lavere forbrug ved Euro 5 og op til 3% lavere forbrug ved Euro 6. Sådanne banebrydende brændstofbesparelser er mulige med den nye Actros i forhold til sin forgænger med Euro V. Med den nye Actros vil du altid køre særlig økonomisk og samtidig få en helt ny kørefornemmelse. De nye motorer udmærker sig nemlig også ved en optimeret speederrespons.